Kom ind og se selv efter, sagde fader Ulv stramtandet. Men vi har ingen mad her. Ikke mad for en ulv, sagde Tabaqi. Men for en så ringe skabning som mig, er tørre ben et festmåltid. Hvad er vel vi, Gidurlok, sjakalfolket, at vi skulle kunne vælge og vrage? Han skyndte sig hen i hulens baggrund, hvor han fandt en hjorteskank med nogle kødtrævler på. Han knasede lysteligt knogleendens brusk og ben. Tusind tak for det udmærkede måltid, sagde han og slikkede sine læber. Hvor er de ædle børn dog skønne? Hvor er deres øjne store? Tænke sig, at de ikke er ældre. Sandelig, sandelig, burde jeg have erindret, at kongebørn fødes som mænd. Nu vidste Tabaqi, lige så godt som alle andre, at det værste, man kan gøre ved børn, er at rose dem, mens de selv hører på det. Og det frydede ham at se moder og fader Ulv blive irriteret.